Det er virkelig klar på. Ja, det er optaget. Hej Adam. Hej Adam. Thomas og mig, vi vil gerne sige på. Ja, vi har tænkt nogle ting. Vi har tænkt nogle ting i lang tid. Og jamen, vi er virkelig taknemmelige for, at du holder den aften her. Men alligevel også pisse træt af dig. Ja. Du er jo den type, som man overhovedet ikke kender. Man tror man kender dig, men så kender man det så alligevel ikke. altså, man tror lige pludselig, at du er fra Sydeuropa. Men så viser det sig faktisk, at du kommer fra det indre Polen. Du lyver om, at du er fra Ukraine. Det er jo lodret forkert. Du kommer fra det sted i Polen, hvor de laver de der rødskårne champignoner, som man kan købe for en 10'er nede i Netto. Det er så svært! I ser godt ud, drenge. Og vi hørte noget om nogle naziforældre. Ja, der har vi faktisk. Vi har hørt, at din tip oldefar er Goebbels. Og vi er virkelig glade for Goebbels her i den her klub. Dalgaard ikke, jeg elsker Goebbels. Jeg er virkelig glad. Altså, Det er fordi... han havde et grimt forskel. Det havde han virkelig. Og jeg kan ikke sige noget positivt om ham overhovedet. Jeg er faktisk såret. Han er meget såret. Det er fuldt faktisk klart. Ja. Og det er der flere grunde til. Det er fordi, det var... altså, det kan siges med 3 år. Det er bare ikke okay. Det er bare ikke okay. Ja, det tror jeg jo. Ja, Det starter jo med, at du, dig Adam, ja dig, ja, Adam. i mange år ligesom har holdt mig for en nar. Jeg levede mit liv på en Det er løgn. order fra Adam. Vi skal videre nu. Ja, du har lovet, at Nostrovia, det betyder skål, og så fortæller du foran alle drenge i aften, at det betyder faktisk bare sutten fed væk. Og jeg kan skrive under på Bav, han er virkelig... Bav mig lidt. Det kan han skrive under på. Men det går da langt. Vi vil bare gerne sige tak for en god fest, og ja. vi håber, at du går kold til Monte Carlo. Jeg håber virkelig, du dør af det. Jeg håber, du dør. Jeg håber.